Der er altså ikke ret langt op til de andre. Gule. Kåre, han er den seneste. Nej, jeg tør heller ikke køre med sådan en dårlig stil. Men jeg tør lige præcis over køre på siden. Men det er ikke noget. Jeg er den købte den der. Det var Kåre. Det var han. Sådan! Det var Kåre. Det er så godt. Det ved jeg godt, men det ligner også. Har du kørt 2 omgange? Du er sej, mand. Sådan der. Sådan. Godt, Morten. God tur! Går hvor langt? Der kommer bil derovre, det her. Så kører der endnu! Jeg ved ikke, når du har fået opdaget på den her. Det tror jeg. God tur! Det er en af vores steder. Men det er fint. Godt arbejde. Stærkt arbejde. Skarpt højre sving. Ro på. Kom nu over vejen. Jeg bliver altid lidt. Bare lige ud. Godt kører, Lars. Sådan. Sådan, godt løbet. Kom så, Kåre. Hej, Bo. Sådan, Kåre. Super. Kom så, Lars. Sådan. Ja, men det er også lidt uddraget i et eller andet.
Han har startet 40 sekunder efter Daniel, og det formoder jeg, at han mister tid til Daniel. Og her kommer så Allan P. Olsen, en af fodbolderne. Det var da også tarveligt. Jeg skynder mig lidt her hele vejen. Nikolaj, I skal lige have timing for lige en af jer tilbage. Første gang har han stået hurtigere end mig. Det er ikke engang sekunder, det er minutter, eller minutter, han tager. Det er modbydeligt stemme. Så er der køn egen mand. Femte gang man stiller op, så kan man får blod på tøj. Der kommer Tanja kommer ud nu som første elitepige. Når du ser, når du går efter hende, kommer der 25-30 stykker i alt. Så skal jeg ringe ned til dig, når sidste mand løber ud herfra. Skal vi ikke sige det? Altså på... Der løber en af skulle ud nu, 2 ud nu. Jeg tror ikke, der kommer... Ja, jeg vil lære at cykle ligesom dig. Jeg vil lære at cykle ligesom dig. Det er faktisk lidt forskelligt, når det kommer der. Så kommer der 30 elitefolk. Du startede efter mig. Ja, du må ikke kigge hjem fra det. Vi kommer ikke ned med vand. Vi har ikke mindst til. Ja, jeg har forholdsvis tid. For min, jeg er syg. Det er bare vand. Det gang, vi kommer med det vand. Vi kan ikke begynde at bringe vand. Det er jo... Ja, så vil jeg... Det var jo meningen, at man stille op, og så fik han lige et sidste sekund til afrundet med, at der var 2 russere, der ikke havde deres visa i orden i London. Og det glæder vi os selvfølgelig meget over.
Nå Andreas, nu er du meget tæt på verdenseliten. Hvordan føles det? Det er super fedt at være med i også. Super fedt stævne i London. Det var ikke så meget dig. Det var mere det 4 andre. Det var godt, far. Der er en speciel stemning over det nu, hvor der var OL i ugen. Da du gik ud på løbet, havde du 3 minutter ned til Stig, men jeg sagde 2, fordi så var du lige lidt mere på. Skide godt, Jan. Du skal godt gennem det der. Du skal tage alle på i pladsen her. Hvordan er det i forhold til